Bestemt ikke offside. Jo, Tinderholm er måske nok offside, faktisk. Og der er der nok straffespark. Ja, der er nok, der er straffespark. Det er et sted, hvor man slet ikke har en arm normalt. Så der er straffespark. Han holder den så lavt, at en stor målmand som Bingham kan ganske enkelt ikke nå ned til den der hårdt og flat. Bare knaller den. Der ser Morales gør det til 2-0. Det gør han fuldstændig sikkert. Han sparker den bare hårdt og flat i venstre side. 2-0 til New York City FC, og det er